så er vi til naturmødet i Hirtshals, og her er skønt, og vi har et radikalt telt, et af de bedste steder på pladsen, fyldt med gode radikale frivillige og borgere, der vil diskutere, hvordan vi får mere og bedre natur i Danmark. Super oplevelse. Laver du mig lige? Tak for et rigtig godt naturmøde her i Hirtshals. Hvis vi skal have mere natur i Danmark, så skal vi have rigtig mange gode samtaler. Vi skal have borgere med, lodsejere, landmænd og skovejere, og alle skal engagere sig i at lave mere natur og biodiversitet i Danmark. Det kræver mange gode samtaler. Dem får man her på naturmødet. Det har været et rigtig godt naturmøde. Tusind tak for det, og tak for alle de frivillige, som har ydet en stor indsats med at gøre det også til en succes for radikale at være her på naturmødet. Tak for et super naturmøde. Hvor har det bare været fedt. Mange vildt interessante og engagerede snakke og vanvittig god stemning. Tak, og jeg glæder mig til at komme igen næste år.